Hej, jeg hedder Gülü Cengirova, og jeg kommer fra Aserbajdsjan. Jeg er medlem af Verdens Kvinder i Danmark, og jeg er virkelig glad for at være en af de kvinder, som gør noget for Danmark. Jeg vil sige, at jeg lærte organisationen at kende for 5 år siden, hvor jeg havde personlige samtaler med få kvinder på den der tidspunkt, Alma. Og det lød meget spændende, meget interessant for mig, fordi med verdens kvinder i Danmark, kunne man lære andre kulturer at kende og andre kvinder. Det, der er mest interessant for mig, at vi alle sammen kommer fra forskellige miljøer. Vi har forskellige baggrunde, vi har forskellige alder, men til fælles har vi alle sammen Danmark. Og det er Danmark, vi lever i, vi arbejder, og vi vil gøre noget for landet, hvor vi befinder os. Samtidig har jeg mulighed for at præsentere Aserbajdsjan, kulturelle og traditionelle Aserbajdsjan for danskere og alle andre nationer, og sige, hvordan er traditionerne og kulturen er i andre lande. Og det er utrolig interessant for mig. Det er også motiverende for mig at sige, hvordan kvinderne fra andre lande, som er kommet til Danmark, de oplever Danmark, og hvordan de udvikler sig i Danmark. Og så det er også en god mulighed for mig at være et godt eksempel for alle andre kvinder, og være behjælpelig andre kvinder, som lige er kommet til Danmark. Det var det. Velkommen til organisationen. Farvel.